Jeg hedder Simon. Jeg er tidligere salgsassistent, og jeg har læst adgangskursus. Efterfølgende fik jeg mulighed for at tage en ingeniøruddannelse ved Aalborg Universitet, som jeg snart er færdig med. Det, jeg har skulle bruge adgangskurset til, var helt klart at komme ind på min drømmeuddannelse som ingeniør. Jeg fandt hurtigt som salgsassistent, at jeg manglede udfordringer i min hverdag. Og der så jeg adgangskurset som en genvej til at komme til at arbejde med noget, som jeg kunne være stolt af. Jeg har fået en helt anden selvtillid og tro på mig selv, om at jeg kan godt gøre tingene, og det var ikke uopnåeligt for mig at skulle blive ingeniør.